Vi har det her udtryk, og det vil vi gerne bevise. Det gør vi ud fra vores angræslinje, som vi har herovre. Vi kan se i vores udtryk, at der indgår et D, men det gør der ikke i vores angræslinje. Vi vil derfor finde et andet udtryk for D, og det har vi skrevet herover. D, det er diskriminanten. Vi vil starte med at fjerne C, og det vil vi gøre over flere trin. Derfor vil vi så starte med at gange 4 af på begge sider. Vi ganger 4 af, for at det minder mere om diskriminanten. Herefter vil vi så plus diskriminanten på begge sider af lighedstegnet. Og det gør vi, fordi vi kan se, at der står minus 4ac i vores diskriminant, og der står 4ac i vores udtryk, og vi lægger derfor D til for at fjerne C. Herefter vil vi så forkorte vores udtryk, da vi ser, at 4ac går ud. Lige med D. Og så vi kan se, at herovre, at det herovre, det er det samme som D, og vi skriver derfor D i stedet. For det kommer til at minde mere om heroppe. Nu vil vi så bruge reglen om kvadratet på toledet større. Ja. Og den, hvis du bare begynder at skrive her. Der kan vi så se, at vi tager kvadratroden af tallet, vi har heroppe og her. Og det skriver vi så ind i parentesen, og det er så stadig lige med D. Og det gør vi så for at forkorte igen. Herefter vil vi så tage kvadratroden, så vi kan fjerne den her i anden, da det ikke står op i vores udtryk. Og nu vil vi så isolere x. Vi ser, at når vi isolerer x, kan resultatet både blive plus og minus kvadratroden d. Og det er fordi, at hvis vi tager udgang på 16, så både 4 gange 4, det giver 16, men minus 4 gange minus 4, det giver altså også 16. Så det vil både enten være plus eller minus. Vi ser her så til sidst, at vi har fået det samme udtryk hernede, som vi har heroppe. Det vil sige, at vi har fået bevist det udtryk, vi gerne vil, og vi derfor kan finde x. Nu vil jeg så gerne vise et taleksempel med det bevis, vi lige har bevist. Vi starter med at beregne diskriminanten, og det gør vi ved den her ligning hernede, ved at sige b anden minus 4 gange a gange c. Vores b her, det er 6, så det vil sige, at d er lige med 6 i anden, minus 4 gange a, som er 2, gange c, som er 4. Og det giver 4. Nu når vi beregner diskriminanten, så kan vi se, at den er højere end 0, og der vil altså være 2 skæringer med x-aksen, som vi også ser på skitsen herovre. Så sætter vi vores værdier ind i formlen og finder dermed 2 x-værdier. Den ene x-værdi beregnes ved at sige minus b, vores b var 6, plus kvadratroden af d, som var 4, divideret med 2 gange 2, og det giver minus 1. Den anden x-værdi beregnes ved at sige minus 6, minus kvadratroden af 4, divideret med 2 gange 2, og det giver minus 2. Det vil altså sige, at vi har fundet 2 punkter, som er skæring med x-aksen, som er i minus 1,0 og minus 2,0.